Godmorgen alle sammen. Velkommen til dette webinar om at styrke datasikkerheden for erhvervsvirksomheder. Mit navn er James, og jeg er backup produktchef her hos Synology UK. Nu nævnte jeg lige, at dette faktisk er en slags miniserie i forhold til Act to Protect-serien af løsninger. Og sidste gang kiggede vi på cyberresiliens og hvordan vi kan opbygge komplekse databeskyttelsesstrategier, der giver os hurtig beskyttelse. Synlige og tilgængelige backups, hvilket faktisk, da vi udvidede det yderligere, betød, at vi havde en rigtig god lavdelt strategi mellem forskellige Active Protect løsninger, så vi kunne tilbyde hurtig backup med verifikations- og integritetskontroller, forskellige gendannelsesteknikker og derefter gennemgå backup og datadugighed, så vi kunne tilbyde uforanderlige backups og backup-kopier. Og så også den fysiske systemsikkerhed med granulær adgang. Men i dag vil vi fokusere på ledelses- og vedligeholdelsesaspekterne, altså hvordan vi kan opbygge klynger af Active Protect løsninger, og hvordan vi nemt kan administrere og vedligeholde hele den infrastruktur. Så lad os starte med, hvad der egentlig indgår i god resiliens, når det gælder backup. Først og fremmest så skal vi selvfølgelig sikre os, at vi har synlighed på de backups. Vi ved, hvad der foregår i de backups. Vi ved, hvornår det foregår. Vi får alle notifikationerne ud af det. Men vi skal også kunne sikre, at der ikke er nogen enkelt fejlpunkt. Så det at opbygge en avanceret backup-strategi behøver ikke at være kompliceret. Det er nok værd at bemærke. Men typisk ender man med en eller anden form for kompleks backup-strategi, der ikke har nogen enkelt fejlpunkt. Så hvor starter vi egentlig det hele? Vi skal starte med de beskyttelsesplaner, vi laver for vores oprindelige enheder. Altså vores PE's, vores virtuelle maskiner, vores filservere. Alt hvad vi skal gøre, det er at se på hyppigheden, politikkerne og opbevaringspolitikkerne for disse systemer. Og så også eventuelle yderligere faktorer, vi skal tage højde for. De uforanderlige beskyttelser, verifikationsaspekterne, som også skal sikre, at vi er tilfredse med, at dataene bliver sikkerhedskopieret korrekt. Det her det er faktisk det, vi dækkede i det sidste webinar. Så hvis du vil gå tilbage og kigge på det, så gør endelig det, når vi er færdige her. Men hvordan hjælper vi egentlig med at opbygge robusthed efter det? Måske har vi et miljø, en organisation, der har et hovedkontor. For eksempel tager vi London, da det er det eksempel, jeg vil bruge i dag, hvor de har egentlige backups, der foretages på deres centrale system på hovedkontoret. Det fungerer rigtig godt, især når alle arbejder på stedet. Men hvad sker der, hvis der åbnes en anden lokation, måske en filial i Milton Keynes? Med traditionel Active Backup for Business NAS skal man administrere hvert af disse systemer individuelt. Det vil igen fordoble administrationsbyrden for disse systemer. Med Active Protect kan vi nu forenkle denne administrationsstruktur ved at opbygge en administrationskonsol, som forbinder til alle vores hovedkontor og filialsystemer og samler alle disse backups, så de kan styres fra en central konsol. Så du behøver ikke at gennemgå hvert eneste system, når du har brug for at gøre noget. Hvordan fungerer det egentlig i praksis? Jamen, vi har en lille demo her. Så her har jeg mit hovedkontor i London. Og hvad jeg kan gøre er at gå ind i webstedsadministrationen, og vi kan vælge at tilføje en backup server til webstedet. Nu vil dette give os en forbindelsesnøgle og også en IP-adresse. Så det er ting, vi skal holde øje med. IP-adressen kan erstattes af et fuldt kvalificeret domænenavn, og så kan vi på det andet system vælge at tilslutte websteder i stedet. Igen kan vi indtaste de IP-adresser. Her bruger jeg faktisk en site-to-site VPN, så jeg har en lokal IP-adresse at forbinde til, men du kan også bruge de domænenavne, og det anbefaler jeg til større organisationer. Vi kan også indtaste vores forbindelsesnøgle, hvilket betyder, at vi får vores token til at oprette forbindelse til hovedsystemet. Og efter at have fulgt guiden, skal vi bare klikke på tilmeld dig webstedet. Og dette vil nu omdirigere hele den administrationskonsol til hovedkontorets system. Så når det er indlæst, kan vi nu begynde at lave sikkerhedskopier på vores destinationswebsted. Så det her er vores Milton Keynes kontor, som vi lige har sat op. Så det vi kan gøre, det er, at vi har en filserver, der kører på en traditionel NAS, så vi kan vælge Milton Keynes stedet og vælge Synology NAS. Og selvfølgelig, fordi den er på det lokale netværk, kan vi bare vælge IP-adressen på vores enhed i Milton Keynes, og vi kan indtaste konto- og adgangskodeoplysningerne.
Så jeg bruger også C2 Password her, et lille frækt reklameindslag for C2-portalerne. Og når det er gjort, så kan vi derefter vælge de mapper, vi vil tage backup af fra den NAS, og så også vælge opbevaringspolitikken. Så vi vælger bare den standard daglige backup. Det er helt fint. Så nu bliver dette sikkerhedskopieret til vores Active Protect enhed, og når vi klikker på backup nu, vil den tage en indledende backup, som det ser ud i dag, og derefter hver dag, som vores daglige backup siger, klokken 9 om morgenen, vil vi tage en backup af det system. Nu er det alt sammen meget fint, men jeg synes, det er værd at nævne. Bare lige at diskutere, hvor stort et cluster vi faktisk kan skalere til. Hvis nogen af jer så sidste webinar, ved I det allerede, men man kan faktisk skalere op til 2.500 sites og backup server med over 150.000 endpoints eller cloud konti, der skal sikkerhedskopieres. Men det er ikke kun det. Vi taler om robusthed. Så hvordan kan vi opbygge robusthed? Den administrationskonsol, det bliver i øjeblikket sat op på en enkelt node. Men vi kan faktisk, når den bruges i kombination med et domæne, tillade failover af den administrationskonsol til andre systemer inden for Active Protect clusteret. Så hvad betyder det her? Jo, det betyder faktisk, at selv hvis hele dit primære site går ned, hvor administrationskonsollen befinder sig, kan du stadig opretholde adgang og overblik over de backups, hvilket gør det muligt for dig stadig at have kontrol over løsningen, uanset hvilken tilstand den er i. Det er også en slags aspekt. Men hvad sker der, hvis vi så køber endnu et firma, som skal være en del af vores stadig voksende koncern? Hvis de bruger Active Backup for Business, kan vi faktisk også integrere Active Backup for Business NAS i Active Protect-klyngen. Så vi behøver faktisk ikke at installere ny infrastruktur på den nye lokation. Vi kan bare kombinere eksisterende infrastruktur i Active Protect-klyngen også. Så det her, der handler om noget af den hardware-robusthed, og hvordan vi kan opbygge beskyttelsesstrategier omkring det. Hvad er det egentlig, vi skal tænke over, når vi taler om databeskyttelsesstrategi? Selvfølgelig, sig det sammen med mig. Vi har brug for en 3-2-1 backup. Det betyder selvfølgelig, at vi skal have 3 kopier af dine data på mindst 2 forskellige medier, hvoraf mindst 1 skal opbevares eksternt. Hvordan kan vi gøre det med Active Protect? Vi kan faktisk udnytte backup-funktionerne, kopieringsfunktionerne, som vi har indbygget. Så hvis jeg går ind i beskyttelsesplanerne, kan vi derefter vælge vores daglige backup, som er den plan, vi bruger til at tage backup lige nu. Under backup-kopi kan vi aktivere backup-kopi, og vi kan vælge den destination, vi ønsker at tage backup til. Lige nu tager vi en backup til vores primære site på vores hovedkontor i London. Det vi vælger her er nu at tage backup til Enterprise MK eller Milton Keynes enheden. Og det betyder, at vi tager en backup klokken 9 på vores primære system, og derefter straks laver en replikeret kopi til Milton Keynes sitet. Så vi har en fuld 3-2-1 backup løsning. Nu igen, dem af jer, der så det sidste webinar, vil vide dette. Men hvordan tager vi det et skridt videre? Hvordan ved vi, at vi kan garantere disse backups? Faktisk skal vi se på de ekstra 1.0 elementer i 3-2-1-1-0 backup-strategien. Her betyder 0 ingen fejl, altså at have verifikation og datakontrolsum aktiveret på enhederne. Men 1 betyder, at en kopi altid opbevares offline. Dette kunne opnås gennem Active Backup for Business i kombination med strømstyringsplaner. Men Active Protect bringer dette ind i operativsystemet på et endnu højere niveau, hvilket giver dig mulighed for ikke kun at styre, systemnedlukningerne, men også firewallen og enhver form for netværkskontrolgrænseflade, der også kan lukkes ned. Det giver os langt mere fleksibel kontrol over, hvad der kan få adgang til systemet, og hvornår det kan tilgås. Hvordan gør vi så egentlig dette? Meget simpelt. Vi går ind i vores infrastruktur. Vi går til vores backup server, vi vælger den backup server, vi vil styre, og vi vælger AirGap. Nederst kan vi rulle ned og vælge isolationsindstillingerne. Hvis du har brugt Synology Surveillance Station, vil denne her brugerflade være meget velkendt for dig, men du vil kunne styre, hvornår du ønsker, at systemet skal være utilgængeligt, hvilket betyder, at eventuelle ransomware-angreb, der kommer ind på netværket, ikke kan finde denne enhed. Og sådan er det bare sat op.
Så det betyder, at vi nu har vores primære site, vores primære infrastruktur, som tager backup til vores Active Protect enhed på hovedkontoret, der derefter kører en administrationskonsol, som gør det muligt for os at styre alle vores Active Protect enheder. Vi replikerer derefter den kopi over til vores Act2 Protect enhed på Milton Keynes lokationen, hvilket giver os den fysiske adskillelse, som vi derefter også slukker for, så vi kan sikre, at vi har den fulde 3 -0 backup strategi. Nu, hvis vi vil tage det et skridt videre, kunne vi faktisk også overveje at lave cloud backups. Altså tilføje et andet medie til at opbevare vores data på. Og Active Protect understøtter både Active Protect Vault, så du kan have en NAS, en Synology NAS på en anden lokation, eller endda Synology C2 objektlagring eller Amazon S3 lagringsplatforme. Det er værd at nævne, at selvom vi kun understøtter Amazon S3 i øjeblikket, vil andre S3-platforme og generiske S3-platforme komme som en funktionsopdatering i den nærmeste fremtid. En anden ting, vi også skal kigge på, er faktisk licenseringen, da der er en licens med Active Protect. Licensen træder dog først i kraft, når du har mere end 4 noder i 4 eller flere noder i et cluster. Så hele løsningen, jeg har vist i dag, kan faktisk bygges op licensfrit, hvilket fastholder Synology på det laveste samlede ejeromkostningsniveau i backup-branchen. Og for at runde det hele af, ved jeg, at vi har været igennem mange ting meget, meget hurtigt. Men bare for at opsummere, så har vi vores backups, der sker hurtigt. Vi har 0 fejl med vores checksums og integritetskontroller. Derefter har vi vores datadugighed samt vores administration og vedligeholdelse, som er indbygget med 23.110 og klyngeplatformene. Og så selvfølgelig for at understrege de aspekter af robusthed, har vi sørget for, at vores backups er synlige, så vi kan se, hvad der foregår på tværs af vores backup-netværk, uanset hvor vi er, og hvis der skulle ske noget med det administrationssystem, så vil konsollen automatisk overtage, så vi stadig har adgang til alle vores backups og vores data. Og selvfølgelig betyder en fuld 3-2-1-0 backup-strategi, at vores data ikke kun ligger på et system. Vi har altid mindst en anden kopi tilgængelig, hvor end vi har brug for det.